plads, det er... Det er et lidt specielt sted. Kvæg, at her der er vi en masse mærkelige mennesker, der mødes. Med hver vores baggrunde. Men vi mødes hernede, og vi er sgu blevet ligesom en familie. Og det er selvfølgelig også en eller anden form for socialt netværk. Ja. Det er et sted, hvor alle kammeraterne de mødes. Alle. Der er vi et. Vi holder sammen alle sammen. Og har det godt sammen. Og alle sammen. Hvor der røde og nogle solfer. Det er alle slags mennesker, der kommer. Børn, familier, alt. Men altså, der har altid været samlingspunkt igennem alle de år, jeg har kommet her. Og det er over 30-40 år, at jeg er kommet her. Selvom jeg ikke har boet direkte på Vesterbro altid. Så. Jamen, ingen af plads, den er som jeg, det udtryk, som jeg har givet før. Socialt verbal. At man bruger det til socialt samvær og noget verbalt, man kommer ud med. Vi vender og drejer verdenssituationen, men vi snakker sgu meget om, hvordan tingene kunne gøres og kunne ændres. Og vi er jo sådan en minoritetspolitikergruppe på en eller anden måde, som har en masse andre alternative idéer, at de så ikke bliver godtaget af den siddende regering eller whatever. Fordi det er få folk, der forstår vores mentalitet hernede, ikke? Fordi i mange menneskers øjne, der er vi jo bare en flok udskud, man, der er tabt af systemet og så videre, så videre. Men tro mig, selvom vi er tabt af systemet, men der er så meget der er så meget sjæleliv, man, der er så meget respekt, der er så meget vi passer på hinanden, du, og vi ved bare det bedste for hinanden, altså, klart. Så. Ja, ligesom vi nu sidder og snakker, selvom det også er interview, men altså ligesom vi snakker om fortid og fremtid, altså hvad vi tænker på om fremtiden, og altså hele landets situationer bliver diskuteret og dimitteret og hvad de ellers. De ordner faktisk mere eller mindre deres egen form for verdenssituation. Da pladsen blev lavet, her for omkring 10-12 år siden bygget op. Der var selvfølgelig problemer med naboerne, fordi de var skeptiske. Men det gik hurtigt i sig selv, fordi folk passede sig selv, og naboerne kom ned og sad og drak en øl og en vand. Så der var ikke nogen problemer. Ja, normalt har vi ingen problemer med dem, der bor omkring her. Slet ikke. Fordi de ved godt, hvis der kommer nogen til, de er godt at dæmme. Så dæmmer vi os. Men så er der andre elementer, der ikke gør det. Og så er vi nødt til at gå i tredje karakter og sige stop. Vi vil også være her. Og det skal ikke ud over beboerne. Fordi de har så sagt, hvor jeg er år. For det er på en eller anden tidspunkt, så siger de, at kan ikke finde ud af det, så bliver det lort at blive åbent. Sådan er det. Så bliver det bedt om at skrubbe af. Og det er jo ikke ligesom det, der er meningen med det, hva'? Men kom dog ned og indgå en dialog med folk, altså. Og sige, hallo, men jeg prøver her at ligge og sove og sådan noget, og det er sgu lidt svært, fordi I spiller altså rimelig højt, og I sidder og synger nogle højlydende sange. Og... Men der vil stadigvæk altid være en form for... Jamen altså, dialog. Og hvis folk virkelig er trængt, og de, altså, der er ikke nogen her, der er interesseret i at genere nogen. Tværtimod, altså. Vi vil jo gerne bare anerkendes for dem, vi er, og... Folk er velkomne til at komme ned og give deres besøg, og det har altid været en af pladsens store forårser, ikke? Altså man, det er jo ikke noget med, at hvis der kommer en fremmed og sådan noget, så bliver vedkommende frosset og sådan noget. Det er tværtimod, altså. Lad os høre, hvad du siger, og hvad mener du, og hvad har du lyst til? Og... Det er en plads for alle. Og selvom vi så har et punkt, hvor at vi samles. Det skal der også, men der skal være plads til alle uden ballade. Stort set alle er velkommen, indtil det modsatte er bevist. Så længe de kan bære deres ordentligt. Men noget vi ikke vil have med, det er junkier. Og altså, ser vi en med en nål, så bliver han bare bevist.
eller han får bare besked på at gå. Ja, det, vi vil ikke se John. Det. Vi har sgu nok i at være alkoholikere. Bare ikke den der slags, og heller ikke det der. Altså, det vi kalder for de tunge, ja. Væk. Jo, men altså, det er jo for, på grund af, at imens at det eksisterede derinde, vi havde bassinet med skulpturen. Der kom børnene, forældre med børn, og sad, og børnene fik lov til at lege i vandet. Hvis der så lige pludselig er en, der sidder der, og det er ikke noget for et barn at se. Vi har en fantastisk selvjustits. Altså, der er ikke nogen, der skal komme og flippe for meget ud, fordi så bliver de sgu sat på plads, og så bliver de bedt om at gå. Ikke? Altså. Ja, der kommer en lille udefra og laver ballade, jamen, så det bliver sovet med det samme. Der er selvdisciplin. Uden 10 folk, de rejser sig op og så går ind og så stiller sig omkring manden og siger, nu synes vi, at du skal gå. Og det gør manden som regel også. Vi har stået i pølsevogn og har der været optræk til noget som helst, så er drengene kommet. Og de har stået last og bar. Der var ingen, der skulle komme hen og genere dem, der stod i kursform. Altså, det er jo bare så dejligt. Og man stod der om natten, man var jo tryg. Fordi der altid var nogen under kastanjen, ikke? Og kursform stod ude på siden af. Nej, der er sgu ikke det der aggressive element på Enghaveplads, som der er rundt omkring alle mulige andre steder. Der er virkelig en høj respekt for, altså lade enhver sjæl vandre frit, under respekt og under ansvar. Altså. Og når man opfylder de punkter, jamen, så har man jo en familie, som man kan favne. Altså. Har man ikke et sted at bo, jamen, så lægger man sig sgu ned til en eller anden, man, som ligger og sover på pladsen tilfældigvis den nat og sådan noget. Og mangler man et flistæppe, så får man sgu et flistæppe. Altså, det er sgu en fantastisk. Ikke børnehave, men det er en fantastisk institution, fordi der er ikke nogen, der ser ned på nogen. Altså, vi er alle sammen dem, vi er. Og man på røven, så er der sgu altid en, der kan hjælpe en. På den ene eller den anden måde. Med et stykke mad eller en 20'er. Hernede, der kommer vi ligesom hinanden mere ved. Og hvis der er nogen, der ikke har det så specielt godt, så går man hen og snakker om, der er noget, vi andre kan hjælpe med. Og hjælper så, hvor vi kan. Vi har jo haft eller blandt andet, der ikke er noget sted at bo, som har boet under kastanjen og ved sin mor. Og han har kommet med mad til og samle flasker til sig. Han har fået nogle smøger og øl og kommet med hundemad til. Vi hjælper hinanden. Der er sgu også kærlighed og sjæl blandt folk, der er på kant af det hele. Ikke? Altså. Og det synes jeg, det er enormt smukt. Altså. Virkelig, virkelig, virkelig. Det rører mit hjerte, man. Det rører mit være god ved hinanden gen. Altså. Virkelig. Jeg har sgu aldrig oplevet det andre steder. Altså. Virkelig. Jo, på Christiania i gamle dage, men inden regeringen fik splittet helt lortet, altså, der var også sådan en form for Men Enghaveplads, det er Vesterbro er Vesterbro, og det er sgu specielt, ikke altså? Der er selvfølgelig nogen, der ser ned på, hvor vi sidder her og drikker bare hver dag. Og det har jeg sgu faktisk meget godt med. Altså, jeg er ligeglad. Altså, de må gøre, hvad de vil. Altså, det. Fordi det er mit liv, og de lever deres liv. Det er jo fantastisk at se, at der kan sidde en flok øldrikkende. Og jeg ved godt, at vi er vaneforbrydere, men der er også nogle af os, der ryger lidt hashish og sådan noget. Men at vi sidder i den ene ende, og der kommer folk udefra, altså, som sætter sig ned i den anden ende, og de,
de sidder og kigger lidt skeptisk på, hvad er det for nogle, hvad er det for nogle pingviner, der dapper rundt, men og så finder de sgu ud af, at vi har et fantastisk sammenhold, og vi har det kan ikke forklares. Det er enormt svært. Det skal føles og mærkes, og det skal ind under huden, før man rigtig forstår, hvad det er, der foregår her. Altså det, vi fandme mennesker, der holder af hinanden. Vi holder af livet. Vi prøver det bedste på de vilkår, vi har. Altså. Og det synes jeg simpelthen, det er så smukt. Altså. Så vi er sgu hinandens socialrådgiver, vi er hinandens vejledere, vi er hinandens kammerater og soulmates, altså, fordi vi befinder os på et plan, som meget få mennesker egentlig forstår. Altså. Så det synes jeg, det er hovedessensen i Enghave Plads. Jamen, socialvæsenet i dag, der får du ingen hjælp. Du får jo ikke hjælp af det sociale. Altså, de er jo ligeglade, ikke? Altså, med folk. Og Vesterbro, det er et af de værste steder, hvor at få hjælp. De glipper jo lidt ved deres fravær, socialrådgiverne, en gang imellem. Der er nogle få, der har en personlig rådgiver, som de får herned og sidder og snakke med i ny og næ, en gang om ugen måske. Ellers synes jeg, at vi bruger hinanden hernede godt. På den gode måde. Altså, hvis der er en, der har et problem med noget, og en anden kender noget til det, så bliver der lige snakket om det lynhurtigt. Altså sådan. Ja, men hvis det nu er, du har fået en eller anden sygdom, så siger de som regel, der er mange, der kender jo hele lægeloven, eller hele lægebogen. Og så siger de, men så skal du bare bruge det og det og det. Det skal du sige til din doktormand, og det skal du have. Og det hjælper. Og de taler, mange af dem taler jo erfaringer, fordi de har prøvet det selv. Jeg tror virkelig at få det bedste ud af det at være den status, vi er, ikke? Men vi har det super godt og sådan noget. Det er et fedt sted at komme. Der er en masse underlige eksistenser, som har en masse fantastisk vidunderlige historier. Fordi vi respekterer sgu alle, der kommer herned. Og så er det uanset, om det er os på pladsen, eller om det er folk udefra kommende. Om det er en mor med sin barnevogn og sådan noget, hun har også rigtig meget lov til at komme. Men, altså. Og de to gamle pensionister, der har lyst til at sætte sig på bænken og nyde efterårets sidste solskin og sådan noget, er også velkomne. Altså, det er jo sådan en mangfoldighed af leben, og vi gør det bare på et lidt mindre budget. Fordi vi har sgu ikke råd til at deltage i alt det der fancy, der er ved at blive bygget op og sådan noget. Og det er også lige meget. Vi har vores plads hernede, og forhåbentlig så får vi en ny plads, men hvor vi stadig kan få lov til at være dem, vi er. Og så er der, imens har ro og fred, der har beboerne her rundt omkring også kommet ned. Nogle har haft mad med ned, og vi har fået, og nogle har givet øl. Og, altså, de har synes at det var et centralt og et godt sted. Jeg tror generelt set, at forholdet af de fleste beboere rundt omkring, synes, at det er egentlig meget hyggeligt, at vi sidder og musicerer på pladsen, og vi spiller musik, og nogle gange så trækker vi jo folk ind, når vi sidder og giver den gas. Så kommer der sgu folk ind udefra, som bare stiller sig op og tænker, nej, man, hvor hyggeligt. Og det er også en eller anden form for at give tilbage, ikke? Altså, for ligesom at og fortælle, at vi er ikke bare en flok totalt udbumset, alkoholiseret overhovedet, vel? Altså, vi har sgu stadig noget substans, selvom at vi måske ikke går i Gucci og Armani og sådan noget, vel? Altså, det er få af os, der går rundt med altså shit-tasker og sådan noget. Vi har vores respektive møgbeskidte rygsække, hvor vi har vores liv i og sådan noget, og det er tyk. Vi har ikke de store behov, vi har bare behov for at have et sted, hvor vi kan være dem, vi er. Altså. Jamen, man skal tænke på, at det skal være et fristed, hvor man kan sidde i fred og ro og snakke og hygge sig. Grønne områder, bænke og
selvfølgelig affaldsspanden, ikke? Altså borde og bænke og toiletfaciliteter for begge køn. Sådan så, at vi ikke skal ind i buskene. Jamen, vi har jo brug for et samlingssted, ikke? Altså, for ligesom at kunne mødes. Fordi vi har sgu ikke et socialt netværk, ligesom folk, der går på arbejde. Det er rart at komme ned og føle sig passet på og respekteret. Det er meget, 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 meget svært at beskrive med ord, hvad det er, der foregår på Enghaveplads. Det skal føles. Man skal mærke den her sjæl, altså. Og det gør vi jo klart kvæg alle os, den her familie, altså. Fordi vi kender hinanden på kryds og tværs, mand. Det er det sidste åndehul, man. Det er den sidste bastion, altså, i København, hvor vi stadig kan få lov til at være, hvad vi er. Tager fat med det samme for at stoppe den. Det er sprøjt, ikke? Hjæl på det, jeg gør det. Jeg har mere, du vil svare. Socialt hver dag. Ja, jeg synes, det skal ikke godt at udtrykke. Ja, det er skide godt. De var jo så smart, som de fjernede affaldsspanden i 3 måneder. Så pladsen kom til at ligge. Så det er fint. Nej.